Okay, det er fucking simpelt det her. Jeg kan ikke forstå, at man ikke kan finde ud af det, mand. Hvad fuck er der gav med af kællinger, mand? Det er sygt, det der jo. Jeg synes, hele tiden man hører sådan der, I piver hele tiden. Det er rigtig god tid. Det er I fandme. Det er rigtig, der er nummer 1, mand. Der er I kraftedeme bedre end mand til et eller andet der. Det er sådan det eneste, jeg tænker efterhånden, ikke? Men jeg forstår ikke med piver sådan der. Man vælger alle de der fucking sims der, alle de der fucking tabere, som umiddelbart godt ved, behandler som lort. Sådan der, så er der piver over det bagefter. Er du dum i hjernen eller hvad, man? Hvad fanden fuck sker der med? Men, man, hvad sker der, man? Jeg fucking hader, man. Jeg er I sims, man. I er så fucking nederen, man. I er ikke mennesker, man. Hvad laver I, man? I smadrer hele verden, man. I er nødt til at tage jer sammen. Stop, man. Fuck de der Free of Force, man. Lad dem dø, man. Hvad mener du, man? Skal du ikke hjælpe dem, man? Skal du ikke behandle dem ordentligt og sådan noget? Fuck mig nu. Så en mand eller hvad, han skal... Hans liv betyder ikke noget. Han skal bare gå ud og dø der for hende der, fordi hun står og tærer sig på gaden der, eller har fucking en eller anden, der er blevet sur på hende, eller sådan noget. Så skal du lige komme simpne der, eller hvad? Det bedste i verden, det er bare, når det er sådan en gut der, en dame der, hvor han lige sætter ind på plads der, og sådan noget, kommer der sådan en simp der og spiller simp der, ikke? Så er det så fedt, når de begge to bare vinder, så må man bare chopper om det, så griner sådan noget, det er så fedt sådan noget der. Fucking svans, man. Jeg havde de der mennesker, man. De på slet ikke, de burde være i live jo. Altså, en simp, det er jo... Det er ikke meningen, de skal leve, de der. De kan kun leve nu, jo. Det er jo sådan nogle, der normalt dør, jo. Hvad sker der, man? Jeg forstår ikke, mand. Altså, det er mærkeligt, mand. Jeg forstår det simpelthen ikke, mand. Jeg forstår ikke, hvor de dårlige mine er. I ved, hvad de ved, det fuck, ja. Sådan der. Men altså, det er et problem. Det er lige meget, om du er en mand. Det er fucking lige meget, om du er en god mand. Det er lige meget, om du har styr på det. Det er lige meget... Jamen det er lige meget med alt det gør ikke nogen forskel, fordi de har aldrig lært at skelne, de har ingen eneste om, de ved slet ikke, hvad en mand er, de ved ikke, de har aldrig mødt en før, de har aldrig set en før, aldrig, nogensinde. Der har aldrig været i fjernsynet, mand, der har aldrig været, du ved, at det er en slidte mor, mand, det er jo altid singelmøder jo, så de kan jo ikke engang finde hold på en fucking mand, vel, så bare svinefaren til hele tiden, ikke også? Så de ved ikke, hvad man er, de har aldrig mødt en før. Så når de der små sims der, du ved, de sidder og græder og skriger lidt og sådan noget der, og sådan lidt, skæver os lidt der, så tror en kvinde der, om det er en mand det der, det er toxic masculinity her. Jamen, det er ikke en mand det der, det er bare sådan en lille sum om der, siger jeg til dig. Ja, I snakker om mænd, mand. I er for dumme til at overgå for en fucking samtale. I kender ikke engang sådan en krop, mand. Jeg ved ikke engang, hvordan I skal virke. I tror, at det skal kilde i tidskonen med det samme der, når I ser en fyr. Sådan fungerer det ikke. Det er jo, du skal bruge hjernen jo. Det der, det skal nok komme, for fanden, mand. Du skal finde ham der ligger der, du ved, han har styr ham, der er oven af ham, der ikke. Sæt dig ned og tal med ham, for fanden, mand. Så er det kommer. Men nej, tager svansen i stedet for, jeg fatter det ikke det der, mand. Fucking idioter, mand. I fortjener alt, hvad der kommer til jer. Der er fucking ikke ondt der. Og der er ikke nogen andre fucking fyr, der skal det heller. Det er helt sikkert. Lad dem krasse af, mand. Fuck det der lort, mand. Hvad skal jeg minde om, mand? De har gravet og en fucking grav, så lad dem ligge i den, mand. Og det så man jo, man, det der irriterende, mand. Nogle sims, de er sådan lidt. Og de burde bare aflives, mand. De burde simpelthen bare være... Man burde faktisk stoppe med at lave forsøg på dyr, og så burde man bare begynde at gøre det på Sims et eller andet sted. Det vil jeg føle, de burde bruges til dem der et eller andet sted jo. Fordi de er ikke engang det luft værd, de fucking minder under. Det er de ikke. Du har ikke rigtig brugt dem til noget, de fylder jo bare de der små bags af meat der, ikke? Hvor er det sindssygt det der. Jeg kan slet ikke have, mand. Jeg forstår jeg simpelthen ikke, mand. Man, det blow min mind, det der. Det er sindssygt, jeg kan slet ikke forholde mig til det, mand. Jeg har jo også så mange kællinger piv hele tiden. Så jeg piver til mig. Man hele tiden, mand. Din så, mand, ikke? Jamen, jeg er ikke god nok. Han har kraftet mig, ikke, mand. Du har ikke skid af din så, mand. Du er dum i hovedet, jo. Du kan ikke finde ud af din skank, mand. Piver, det er hvad du kan finde ud af. Du er top champ lige der er ikke noget at gøre, mand. Sådan der. Altså, nogle gange så er man ondt af dem, der tænker sådan der lidt, du ved, jamen, det er også sundt for dig, de er gået fra dig, og de har svigtet dig og sådan noget, men så er det jo så lige, man lige får luret en gang der, og så ser man, det er jo nice, din dumme så, mand, altså, det fortjener det jo. Det er ikke dem, der er gået fra dig, din skank, mand.
Det er der er for dumt til at vælge en mand, jo. Altså, det er jo sygt, jo. Ja, du ved, hvis der er skilt på der, jeg udnytter din sop, og fucker dig op. Alright, den har på lige med det samme, den der. I griner. I vælger ham der, de ikke tænder på. Han er sådan, det er roligt, ikke? Men fordi han lige kilder et tidspunkt på en rigtig måde der, ikke? Det er fordi, jeg har sådan en hjerneskade op i hovedet kvinder der. Der er sådan en mærkelig kontakt, og den virker ikke rigtig. Så den kan slå til på nogle mærkelige tidspunkter. Det er mest fucked up pis. Det kan være en eller anden, der piller næse rigtigt, eller en eller anden, der klør sig i øret, eller øjet, og lige sådan der. Jeg bliver helt vild. Så tænder den bare. Og så springer bare på penge der. I stedet for at de bruge hjernen bare 5 fucking sekunder. Det er sindssygt, mand. De har ikke lært at bruge den før, sådan en der. De har aldrig prøvet at bruge den før. Det er ligesom sådan en NPC, der bare går rundt der. Det er ligesom sådan en fucking NPC der. Det er ligesom sådan en fucking zombie der. Det er som om den er 5-6 år gammel der, så slukker den bare. Så er der bare lukket. Så de går bare rundt som sådan en zombie der, med en mobil der. Og så nogle gange, så kommer der sådan en fyr der. Det bliver hun leder, det bliver hun helt vild. Så boller om den, og så kommer hun videre igen der. Det er bare sådan en fucking zombie, der er bare slukket. Det er også derfor, du stikker med en fucking håndmad, men så er de tit vågner. Får lige så i gang i den igen der. Det er sindssygt. Så bliver hun bare lige pludselig klog, og hun kan forstå, hvad der bliver sagt, og hun bliver sød, og den mindre feminist, det griner nok, så griner de feminister der. Så der er ikke meget sådan håndmad, man ikke lige kan justere det her. Det er for grineren. Bare women whisper her, mand. Er du sindssyg? Det er så morsomt, det er så grineren. Det lyder hårdt, når man siger det, ikke? Sådan der. Det er ikke, fordi du skal rive hovedet af en, jo. Altså, du er bare ikke med knoerne her, du kan bare tage den her. Den skal man også passe på med, mand, fordi det er så nemt at springe trommænderne, mand. Det er så irriterende. Det er irriterende. Bare lad mig sprede fingrene der, bare lige sådan, ikke? Og det er sindssygt der, fordi der er nogle gange, hvor du skal stå og sidde og råbe af dem i halvanden time der, for at få dem til at fatte et eller andet, der bare så råbe af dem hele tiden. Fatter det ikke, mand. Lige meget, du er dum i hovedet, fatter ikke noget, du ikke, men. Og så får hun bare lige sådan en der, mand. Det kan du bruge 2 sekunder på, men så kører det bare. Det er som om, du får sat gang i et eller andet, eller det er som om, du får connected, eller jeg ved sgu ikke, hun vågner sgu lige lidt der. Jeg tror også, at sted også, hun bliver da overrasket der. Hun er ikke rigtig vant til ligesom at blive sat lidt på plads, og blive taget til ordentligt. Så bliver hun bare sød og dejlig og sådan noget, det er sådan en blomst, der lige springer op der. Hvad fanden? Der var der en dame lige der. Og så kan du tale med hende, så kan du kontakt. Så er der kontakt. Det er lige, det der er med kvinder, det er, at du skal nedbryde dem. Det skal bare nedbrydes helt, og så kan du lige bygge dem op igen, og så kan du tale med dem. De er så fanget i det der fucking feminisme pis der, mand. I forvejen er kvinder broken og defekt, og sådan er det bare. De er født ødelagte, og det er der bare ikke så meget at gøre ved. Men problemet er, at de kan ikke tænke selv, sådan nogle der. Det er ligesom sådan en hive mind. Det er også det, hvis du sætter 10 kællinger sammen, spørger dem, hvor mange penge en mand skal tjene, så siger de alle sammen det samme. For de kan ikke finde noget at tænke selv, de tør ikke tænke selv, når der er andre. Det er også derfor det bedste, du kan, det er, så den der dumme so, som taler for meget, der ikke fatter noget, som de er, som føler sig med ud, sådan der, så de andre kan tænke lidt selv. Og ellers er det godt at sidde med dem selv, sådan der, eller et par stykker der, sådan, så de tør at tænke selv. Fordi kvinder, de tør ikke tænke selv, de kan ikke, de kan ikke gå mod strømmen der. Det er også derfor, du ikke kan have dem i politics og sådan noget. Du kan ikke have dem, altså, du kan ikke have dem i Folketinget. Kvinder har ikke noget at lave der. Det er jo sindssygt. Ja, det er jo ikke alligevel. Skub hjem og få dig en familie i så. Du kan ikke gå og blande dig i, hvad alle andre laver. Og det er irriterende, det der. Pisseirriterende, det der. Og det er det, de gør nu også, ikke? Nu går de bare fucker hele vores land op og sådan noget der. Skal bestemme, hvad vi skal gøre. De må slet ikke det der. Der er ikke lov til det der. Det svarer til at gå og fucking fortælle min nabo, hvordan fuck de skal leve deres liv, og hvad hun skal gøre, hun skal. Det kan jeg da ikke. Så en eller anden skank kommer ud fra gaden af, der bare går ind og får et arbejde et eller andet sted der. Hun kan da ikke sidde og fortælle os, hvad vi skal, man. Hvad fuck mener du? Politiet er ikke engang ret til at gøre det der pis, de andre laver og sådan noget der. De er heller ikke til håndholder loven. Det har det aldrig været. Det skal vi selv gøre. Det er normalt, vi tager os de ting selv. En panser må ikke engang gå ind i dit fucking hjem, og du skal ikke engang fortælle om en skid, hvis du ikke gider. Du skal ikke engang fortælle om, hvem fuck du er. Det har du rettighed til. Problemet er, at panser i dag, det er sådan nogle sims der, men de kender ikke deres arbejde. Det er sygt. Jeg har også fucking irriteret, når de diskuterer med en fucking panser. Jeg skal stå og fucking belære dem, man. Jeg er nødt til at stå og sætte dem på plads, og lære dem, hvordan de skal gøre deres arbejde, fordi de ved ikke, de kender ikke deres sådan regler. De ved det ikke. Alle, der arbejder inden for det offentlige, de er tvunget til at fortælle deres, hvad de hedder og sådan noget der, deres nummer, hvis de har et. Det har du ikke rettighed til. Eneste tidspunkt, en panser, når hun må gøre noget som helst, eller smide håndjern, det er, hvis han har beviser på, at du har gang i et eller andet. Det er ikke nok bare, at han bliver ringet op, eller han lige synes det. Der skal være et eller andet, han skal kunne se, at du har været i gang med at smarte et vindue, eller det. Altså, fordi han er nødt til at kunne vise det. Fordi jeg kan jo bare, jeg kan altid bare sige, at jeg synes, han laver et eller andet. Og jeg kan ikke forstå, hvorfor vi giver dem lov til at gøre det der. De skal ikke have lov til det der, de der fucking svin der, mand. De der små svanser der, mand. Hvad er det for noget, mand? Bare fordi han er en panser eller hvad mener man?
De arbejder for os, for fuck's sake. Det er dem, der så gør, hvad der bliver sagt. Ikke dig. Man var der gav med jer. Og Folketinget, ikke? De arbejder for jer, det er talerøret for fucking os. Stop med at gøre, hvad de siger, for fanden. Teknisk set, ikke også? Jeg ved ikke, hvor mange der kan finde ud af vores rettigheder. Mette har ikke ret til det, hun gør der, fordi det findes ikke. Det eksisterer slet ikke. Så de kunne bare tage en af. De kunne bare tage en af, smide i fængsel og smide en helvede til at sparke hende ud. Hun kan ikke gøre noget ved det. Men nej, de lader hende bare gøre det. Så nu på egen hånd har hun taget ned og erklæret krig mod Rusland og Kina, som vi stemte nej til. Så fedt nok. Så vores stemmer betyder heller ikke noget mere. Umiddelbart, når man er en så man hæver over alle mennesker. Så vi betyder ikke noget nu. Så her, når der kommer en bombe eller sådan noget der, eller jeres børn bliver sprunget i luften af jeres kone og børn og sådan noget, så kan jeg jo lige takke inden for det jo. Jeg kan ikke lige huske, at jeg har sagt til hende, at jeg godt kunne tænke mig at få min familie slået ihjel og sprunget i luften og sådan noget. Jeg kan ikke lige huske, hvornår jeg lige fik sagt det. Men det kan man tillade sig, når man er kvinde, når man bare gør med jo. Hvad fuck sker der for jer? Lige nu har jeg rettighed til at tage 100 mennesker, og så bare gå op og indtage det der folketing der. Det er lovligt. Der er helt ret til det. Det må du godt. Det står så endnu. Hvis de bliver korrupte, og de fucker op, så den almindelige borger lov til at gå ind og tage over. Og det må du. Samme i USA, man. Jeg forstår ikke, hvorfor Trump han ikke bare tager noget militær og noget og går ind og tager det. Må han gerne. Fordi han er dement, om han er syg ham der, og så skal du tvinge ham af. Bare han er fucking syg. Ja. Han er dement, det ved. Ja, jeg ved godt, halvdelen er I dumme i hovedet, man. I fatter jo ingenting, man. Men altså, så kan jeg jo så fortælle jer det nu, hvor I ikke er nogen hjerne. Han er dement, og det er ikke sygdom. Fuck ordet. Han er dement, jo. Han har aldrig kørt showet. Det er de der skanks, der står bagved. Det kan man også se, hvor de sidder bare sådan her i hænderne hver gang, der sker et eller andet, ikke? Og den der fucking alkoholiker, eller hvad hun hedder, en der lige har rejst ned og provokeret det også, ikke? Så hvad fanden foregår der, ikke? Så der er en dement mand. Så det er den forrige præsident, eller den, der står som næste, som så går ind og overtager, indtil der er valg igen. Det er sådan, det fungerer. Han kan bare gå ind og tage det. Han har loven på sin side. Hvorfor gør han det ikke, mand? Normalt er man jo tvunget sådan en præsident af, og han er jo farlig om det. Du kan ikke have sådan en stor rende rundt, han ved ikke, hvor han er. Han ved ikke, hvad fanden der foregår jo. Altså, hvordan kan I også leve med jer selv, mand? Hvad fanden er der galt med jer, mand? Kan I begynde at lære at tage det selv? Kan I ikke lære at tænke lidt, mand? Som mennesker, man ikke bruger det. Jeg ved godt 80% er bare for dig skabt til at følge, ikke også? Jeg ved det godt, mand. Det er ikke jeres skyld, mand. I er født idioter, mand. Men også de sidste 20%, mand. Vi er efterhånden nødt. Vi er tvunget til at tage over, sådan er det, der er nogle voksne, der er nødt til at tage over en gang imellem. Og det er jo bare også jo. Så jeg skal bruge nogle gutter, mand. Vi skal til at rulle lidt op af det firma, jeg tror lidt, fordi det fungerer vist ikke rigtigt. Jeg tager ikke pisse på jer, hvis vi bliver ved sådan her, lad dem gøre det. Prøv at sidste år, ikke? De vil lige være for godkendt, at de bare kunne gå ind i vores hjem og fucking give os stoffer og tvinge os til at tage ting og sager. Hey, I fucking dumme i hjernen. Forstår I overhovedet, hvad det kommer til at betyde? Forstår I det, hvis det bliver godkendt? Forstår I det overhovedet, mand? De går ind i jeres hjem og sådan noget, bare bold din kone, man, og tage dine børn og tvinge alle mulige der, for fanden. Forstår du det, din fucking idiot? De kan bare gå ind i hjem og gøre lige, hvad de vil. De kan bare tage dine ting og gøre, hvad de vil med dig, mand. Det er sådan et stykke herfra, det er godkendt. Forstår du det? Wow. Men vi finder os i det. Det er klart jo. Det er jo de der svage små mænd, der skal passe på det hele, ikke? Jo, men ikke rock the boat, jo, vel? Og det der problem, man, der kvinder, man, de giver bare vores frihed væk, man. De er helt vilde med det der. De giver det bare. Og så giver vi manden skylden jo, som bare... du var jo lige til, du eksisterede jo, så det var jo lige din skyld for det jo. Hallo, kællinger, mand. Prøv at vågne lidt op, mand. Stop med at stemme for lort hele tiden, og så lad mig så pive over det, mand. Prøv at folk er nødt til at vågne lidt op, mand, og tage lidt fucking sammen. Gider I at lade med at pive hele tiden? Kan I lade være med det der hele tiden, sådan der følelser, og lade være med det der hele tiden, med gode ved hinanden og sådan noget. Vi skal ikke have gode ved en skid. Og der er ikke nogen, der fortjener noget. Der er ikke nogen, der er ikke nogen, der er født lige, og der er ikke nogen, der har ret til en fucking skid. Der er ikke nogen, der har ret til en fucking skid. Hvad mener du? Der er ikke nogen, der har ret til kærlighed. Der er ikke nogen, der har ret til respekt. Der er ikke nogen, der har ret til at blive behandlet ordentligt, man. Hvad fuck tror du der? Man kan godt behandle hinanden ordentligt som mennesker. Men resten er ikke mester Jakel der. Det skal du gøre dig fortjent til. Det er noget, du skal gøre dig fucking fortjent til. Forstår du det? Og respekt, ikke? Det kan ikke lade sig gøre. Det kan du bare ikke. Det kan du ikke give. Det kan du kun earn. Fordi det er en følelse nede i kroppen. Så det er bare sådan der. Og man fucker egentlig også bare lyst til at få det foræret. Du kan godt til at folk står og lyver over for dig og siger, at respekterer dig for at være nederen eller noget. Ved du, hvornår du får respekt? Det er, når du tager den hårde vej.
selvom du kunne tage den nemme vej. Du ved, du kommer til at få det hårdt, mand. Du ved, det der kan være stramt, mand. Du ved, det der, det bliver lidt penge og sådan noget der. Men det er rigtigt at gøre. Men okay, vi kan da også bare sidde og følge med alle sammen. Vi kan da også bare tjene en masse penge, mand. Og give en masse penge til alle de der skænker der, mand. Så de kan rende rundt og fuck sig selv op og knippe en 1000 mænd eller noget andet, ikke? Og blive lagt oven i hjernen, ikke? Og blive singlemor til 500 børn, ikke? Og så kan vi få smadret nogle flere knægte, jo. Og vi er jo godt i gang, jo. Altså med at få tortureret dem. Vi skal have nogle skåret lidt i dem og noget der. Og skal tidsmand af dem og sådan noget der, ikke? Fordi nu havde kvinder jo mænd, jo, altså, så nu havde de jo også deres børn, og så skal de jo bare skære i stykker, det er jo klart, jo. Og Simpsons, det er jo, jamen, altså, det er jo bare sådan nogle fucking fodmåtter, ikke, så de siger jo bare ja, jo, ikke, altså, det kunne være, at de var heldige, der var nogen, der gad at sige hej til dem, jo, altså, de vil med glæde gå der og slække røv i 10 år i håb om, at hun gider at spytte hans vej, ikke, altså, kæft, hvor kan du leve med dig selv, de nasty lille fucker, mand. Jeg har dræbt mig selv, hvis jeg var ligesom dig, mand. Hvis jeg var følt som sådan en der lille svans, mand, der render der og slækker røv, ikke også? Og bare tager den der, mand, og finder sig i alt, mand. Jeg forstår ikke, om du kan leve med dig selv, mand. Altså, jeg synes ikke engang, det er ikke værd, jeg lever, mand. Jeg synes slet ikke, det være. Jeg synes, jeg smider på en fucking ø, mand, eller bruger som skydeskiver eller noget, mand. Jeg ser ikke engang som mennesker. For mig er I ikke engang mennesker, mand. Og på grund af det der med stærke mænd og sådan noget, så kører sådan noget og sådan noget, ikke også? Så prøv at se panserne, hvad er det for nogle svanse, man må også stikke den flade og tage pistolerne fra dem nu og sådan noget. Det er sygt, man får ikke bare slås med vagter nu og sådan noget. Det kan jeg også godt forstå, mand. Skal der ikke finde sig noget for dem der, mand? Det er sådan nogle tabere, mand. Ja, lige meget, mand. Skal der ikke finde sig en skid, mand, lige meget. Jeg har trykt nogen også dem der, mand. Det er også bare nede af en mennesker, mand. Det er helt vildt, det der. I forstår det ikke. Alle psykopaterne vil stadigvæk være der. Alle sammen, mand. Tror du, vi går nogle vejen, eller hvad? Du er helt væk. Så I feminerer politiet, mand, og I feminerer mændene, og alle de stærke mænd, dem pisser I så meget på, og sviner så meget til. Så de siger bare, fuck it, du, jeg melder ud, mand. Det er meget, overgår det ikke, mand, hovedpine. Så vi sidder bare her, du ved, og venter på, at lortet vælter, sådan, så vi kan komme ind og hygge os lidt. Jeg glæder mig her meget, vi har totalt griner det der. Jeg glæder mig her meget til det der borgerkrig, så det er totalt fedt. Så kan du bare gøre fuck, du vil, man. Tag hvem du vil, når du vil, mand. Det er for nice. Og det er det, I ikke fatter, man. I forstår det ikke, mand. I tror bare ikke, at man pisse på folk, man, og fuck systemer og bruge penge og sådan noget. Så I er alvorligt, I er ærligt talt så dumme oven i hjernen. I tror, man bare kan blive med at smadre ting, når det bare bliver med at køre. At man skal altså bare smadre oven i hatten for at se sådan en logik der. Ej, jeg vil med at sparke til med hun, sådan bider man jo nok aldrig. Det her system er bare ned ad bakke, det kommer til at ske. Det skal også ske, vi trænger til det, man. Vi trænger til at få reddet hele lortet af. Helt ned. Op med rådet, helt lortet. Væk. Ikke flere lappeløsninger. Lad os starte forfra. Lad os få ryddet pisset en gang. Lad os lige få dræbt halvdelen af befolkningen, og så lige få fjernet hele Folketinget. Og hver eneste person, der arbejder der, skal bare skydes. Det mener jeg virkelig. De skal bare aflives. De skal slet ikke lov til at leve, nogle af de der mennesker, der har været derinde. De skal bare væk. Og hver eneste person, der har været skyld i det her pisse, og som fucking ikke har man så lidt op, man, og ikke, du ved, sådan der bare bliver ved med at finde sig det jo. Sådan der, de der mennesker, ikke, de skal heller ikke have en chance der. De skal også bare have nogle tæsk, altså. De skal også bare ned, mand. De er ligeglade med jer jo, de er ligeglade med dig og din familie, mand. De er ligeglade. Din familie, de kommer, altså, når det går din familie og sådan noget, dine venner og sådan noget, de er ligeglade. De er ligeglade med dig, mand. Det er bare deres følelser jo. Fucking følsomme små steder, mand. Det er en lille svans, mand. Jeg siger til dig, mand, jeg kan snart ikke have det, mand. Jeg er ved at gå mok, mand. Det er så irriterende, mand. Det er helt vildt, mand. Og jeg forstår godt de der fucking jeg forstår godt de der knægte, mand. Der er en eller anden dag, man tager med skinkevær og går ud og skyder 20 mennesker. Fint, man. Gå ud og afreagere, mand. Jeg er fucking ligeglad. De der mennesker, de fortjener det, mand. Jeg er ikke ondt af dem, mand. Jeg er fucking ligeglad. Jeg er træt af mennesker, mand. I er syge hoved, mand. Det er jeres egen fucking skyld, mand. I er rigtig gode til at sidde og pive nu, mand. Ikke? I er gode, når jeg sådan der, når der bliver voldtaget en pige, du ved, eller der bliver smadret en, ikke også? Det er da jeres problem, mand. Det er jer, der har lavet sådan der. Det er jer, der har bedt om det, for fanden, mand. Så fucking nyd det, mand. I er helt væk, mand. Prøv at forestille dig, at det kommer til at blive hverdag, det der. Det kommer til at blive hverdag. Det kommer. I gør os så svag som et samfund, ikke også? Så der kommer sådan nogle, der kommer polakker og afrikanere og sådan noget. De kommer herover, de skal over og hygge sig herover jo. Vi er allerede i gang med at åbne op for grænserne, sådan, så der kommer folk ind, der er klar på en hygge. Det kan jeg godt sige dig. Det kommer til at være fucking sjovt, det der. Det kan jeg godt sige. Ja, I tror, I bliver reddet, eller hvad? Ja, I tror, vi redder, eller hvad? Ha! Fuck nej, mand. Vi andre skal sgu da med og hygge os. Jeg kan godt sige dig, jeg har ikke tænkt mig at redde nogen. Jeg er fucking ligeglad. Jeg gider da ikke over for mit liv. Hvorfor skulle jeg det? Jo, der har ikke været nogen at suge min pæk endnu, det kan jeg da godt sige det. Jeg gider da ikke hjælpe en. En killing vil aldrig gøre noget for dig.
En kvinde har aldrig nogensinde opført sit liv for dig. Der er et par enkelte gode damer, mand. Ordentlige damer, mand. Som jeg skulle sige, som med noget ben i næsen, nogle titties, jeg ved ikke. Hun har ben i næsen til det. Men normal kvinde, aldrig, mand. Altså, prøv at mand. Vi er førende inden for babykilling, altså vi er kvinder, mand. De er en Hitler, mand. Altså, det er jo sindssygt jo. Dræber bare babyer derude af det, fint nok. Altså, så det, jeg gider ikke engang at høre på det der pis med, mand. Vi støtter børneporn og OnlyFans, mand, hvor unge piger de sælger sig selv og sådan noget der. Vi støtter mor på mænd og knægte og sådan noget der, som bare bliver dræbt ud af, mand. Tusindvis der hver dag, mand. Fordi kvinder bare fucker dem og ødelægger dem, mand, og stjæler alt fra dem. De nogensinde arbejder for ellers liv. Det er fint nok, mand. Det er okay, ikke jo? Men du kan ikke sige sådan en så der, hun er klam, mand, fordi hun sælger sin super fisse online. Nej, det må du ikke. Nej. Nej, det er jo mandshumanistisk, jo. Det er noget værre noget. Alle de der knægte, som er syge i forvejen og totalt ødelagte i hovedet der, og som bare er så ensomme, så de prøver at smide penge i håb om, at sådan så gider at tage til ham der. Nej, mand, det gør ikke noget, mand. Bare bliv ved med at ødelægge de der knægte der, mand. Fanden, altså, der er mange flere, der kan gøre selvmord endnu, mand. Bare for unødigt de der drenge der, det er godt gået, mand. Ja, strong and independent, smart and funny. Altså, bror, mand. Det er sygt, det er en syg verden, vi lever i det der. Altså derfor, man. Men eneste er, man, der ikke fatter noget, man, der ikke gider fat tingene, man, ikke også. De fortjener, hvad der kommer til. Og jeg mener fucking også mænd, og jeg mener fucking killing, jeg mener det hele. I fortjener det fucking. Fordi, ved du hvad? For 50 år siden blev det sagt, at jeg sagde, skal du have med at lukke udlændingen ind? Nej, jeg skal lukke mænd, du er racist. Fordi jeg tænker på min egen klan først, eller hvad? Fordi jeg tænker på mit land, eller hvad? Og min familie, så er jeg racist. Okay. Jamen, så må vi vel lukke mænd, jo. Og så nu, fordi at de laver sådan lidt, du ved, et gang inden der, så sidder jeg i piver nu, her. Hvor jeg vil langt hellere islam, end det hvad det lort, jeg har nu. Fuck det her lort her. Jeg er skuffet over, man. Jeg kan slet ikke forstå, at I kan leve med at sende nogen af jer. Og egentlig møder man i det værste, der findes i hele verden, mand. I ødelægger hele verden, mand. I smadrer alt, mand. Kan I ikke engang finde ud af at fucking holde sammen med jeres familie, mand. Tag nu det sammen, mand. Det er jer, der fucking vælger, hvem I får børn med killing, mand. Nej, hvad er med det pis der? Du skal ikke sidde og give manden skylden for, at du ikke kan finde ud af din nasty ass fisse lukket, mand. Det er helt vildt. Stop med det der pis der. Bror, hvis du ikke er fucking voldtaget dig, ikke også din sov, så er det ikke fucking hans skyld, jo. Så er det jo fucking dig, der har bedt om det, ikke? Og stop med at sige, at det er en voldtægtskultur. For det har været fucking optur, tro mig, det har været fucking nice. Desværre, mand, så er det ikke sådan. Det har været fucking fantastisk. Du tænker, jeg skal ikke engang tale pænt til en pige, man kan bare gå og tage en af vejen, mand. Det var da for nice. Tro mig, det vil vi alle sammen have. Det kan jeg godt sige det. Det eneste mand vil have på det her, det kan jeg godt sige det. Det har været fucking fantastisk. Ikke mere dinner dates og sådan noget pis der, mand. Det er bare at gå direkte ud og plukke hønnen, mand. Og så kunne man lige kidnappe et par slaver der. Det er fandme kattet. Sådan der. Tro mig, man tror ikke, vi har hygget os, hvis det fandtes eller hvad. Man tror ikke, det er det. Hver mand vil da have det. Selvfølgelig vil det. Ej, jeg vil godt synes, det der, de er sådan lidt, du ved, de er sådan lidt pide og sådan noget, de grammer og sådan noget. De er sådan meget femsede og sådan noget. Jeg ved det godt, det er sådan, det er meget, det er også ligesom kvinder jo, kan man sige, ikke? Og de kæmper hårdt der for at slække røv på jer jo, fordi det kunne jo være, at du spyttede dem i munden eller et eller andet, eller de fik lov til at slække et kondom af for en eller anden støder, du har været sammen med, eller det kan være, at han fik lov til at sidde over i hjørnet og græde, imens du lige blev randet through af et helt hold, baskethold eller andet jo. Og kæft for noget selvrespekt. Og hvad sker der for de der fyre, mand, der bare sidder der, mand, og deres kone bliver smadret, mand, mens man sidder i hjørnet, mand. Bror, dig ikke, mand, du. Wow, mand. Du burde bare rives midt over, mand. Du burde slet ikke lov til at leve, mand. Hvor det er sindssygt, mand. Sådan en som dig, mand. Slå dig selv ihjel, mand. Det er helt vildt, mand. Hvad sker der, mand? Det er sygt, det der. Hvordan kan du lade andre knæppe din kone, mand? Hvad sker der, mand? Jeg slår dem begge to ihjel, jo. Der er ikke noget der. Nå, sådan der, hvad er der også for noget, man bruger en kælling på at tage dine børn og sådan noget der. Du skal da bare nakke hende, mand. Hvad sker der, mand? Fucking torturere hende eller andet, mand. For hende til at forstå, som nogensinde fucking prøver at tage dine børn fra dig, mand. Hun skal bare være bange nok og vide, at hun skal bare vide, at du fucking dræber hende. Bare gør hende bange nok, du ved. Om det er også selvom du lige skal en mand ned i kælderen et stykke tid og sådan noget der. Hun skal bare skræmmes, du. Fordi så kan du beholde dine børn, og så skal du ikke betale nogen børnepenge, og det er sådan, det burde være. Og det lyder hårdt. Men det er det da ikke. Hun er din fjende, mand. Hun prøver at skade dig, hun prøver at tage dine børn, hun prøver at lægge dit liv. Men jeg vil da mene, det der krig. Hvorfor skulle det gøre en forskel, at det er en Hvorfor skulle det gøre en forskel, at det er en kælling, eller om det er en mand? Jeg mener, hvorfor skal vi behandle kvinder ordentligt? Hvorfor fuck skal vi redde dem og sådan noget? Hvad er det for noget mærke noget? Det står der ikke i min jobbeskrivelse, at jeg skal gå ud og ofre mit liv for en eller anden sov. Jeg ikke kender, mand.
Hun kan da bare te sig ordentligt, mand. Altså, bror, hvis der er en eller anden, der slår på hende, mand, så er der da sikkert 400 fortjent det, mand. Hvordan er det, de taler til folk og sådan noget, mand? Med noget fucking respekt, mand, din skank. Hallo, mand, jeg kan rive dig midt over, men hvad som rive mig over? Hvor står en fyr, det der, ikke? Det er sygt, mand, det. Fyr, man er blevet slået ihjel bare for at kigge forkert. Det er meget normalt, at en fyr bliver slået ihjel for sådan noget der. Fyr bliver trampet i stykker, man, bare lige for at være det forkerte sted. Men I kan gå og tænke sådan der. Det er sindssygt, ikke? Jeg kan ikke forstå, hvorfor man ikke kan stikke en flad til en killing, om det er en mand. Hvad fuck er forskellen? Altså, døven er det, eller hvad? De mest sadistiske mennesker, jeg nogensinde har set i mit liv, de mest syge hovedmennesker, jeg nogensinde har set, det er kvinder. Ja, altså mænd, altså, ja, vi er voldelige og sådan noget der. Der er nogle syge mænd, men det ved vi. Det er derfor, vi ikke taler om det, fordi vi ved godt, mænd er fuck det hoved, der er masser af fucked up mænd, jo. Vi har jo hjernen. Kvinder har ikke rigtig nogen hjerne, jo. Altså, de ved jo bare ikke, der findes dårlige kvinder. Det er derfor, vi taler om det hele tiden. Fordi I er jo bare for dumme til at fatte det, jo. De bør ikke tale om mænd, for de ved godt, der er dårlige mænd. Altså, så kan det være. Kvinderne skal bare lige holde lære, at der også er nogle dårlige kvinder. Altså, hvor mange kvinder sidder og optager videoer, hvor de har sat deres lille 4-årige knægt i en kæde ned i et skur, hvor hun får sin lidt større knægte til at stå og brænde ham med smøger og slå ham, mens hun sidder og optager ham. Og den der knægt prøver bare at løbe rundt og sådan noget. Han forstår ikke, hvad der foregår. Han forstår ikke, hvorfor. Det er kun kvinder, jeg har set gøre sådan noget sygt shit der. Og hvorfor nogle kvinder finder en ny kæreste, sådan der, hvor hun holder sin datter og lader ham voldtage og sådan noget der, du ved. Ja, rigtig godt teamwork. Wow, det er en god kone, det der, mand. Nice mor, mand. Godt gået, mand. Jeg vil gerne, vi ved, at mænd er klamme, mand. Mænd er syge hoved, mand. Og hvad der også, de skal også bare skydes, mand. Jeg tror, jeg har det dårligt med at tage liv på sådan en mand der, eller hvad? Jeg tror ikke, jeg har lyst til bare at rive hovedet af ham, eller hvad? Jeg tror ikke, jeg er ligeglad, eller hvad? Jeg mister ikke en nat søvn over sådan noget der. Jeg er ligeglad. Så står der, han skal da bare rives med over, mand. Det er da fucking lige meget, mand. Han skal bare en cool pande bang, mand. Væk med dig, mand. Det betyder ikke noget. Vi er ligeglade. Fuck ham der. Men I fucking kællinger, I skal også til at lære det. I er heller ikke noget værd. Altså, bror, gør du noget forkert, skal du også have det efter. Jeg er ligeglad. Du skal kraftedeme ikke rende der med de fucking ligestillingspis der, mand. Og så fucking skal reddes hele tiden. Så skal det ikke være, du. Bror, mænd, mand, de bliver straffet hele tiden. Og vi ved det. Og vi ved godt, vi kommer til skade. Vi ved godt, at vi ikke bare kan gå, hvor vi vil, når vi vil, og gøre, hvad vi vil, og sige, hvad vi vil. Men I har en eller anden fucked up idé om, at det skal man kunne gøre, fordi man har altså et patter og et surt hul. Nej, det skal du ikke. Hvis du render rundt uden tøj på det forkerte sted og tærer dig, så fortjener du også, hvad du får din lille tæve. Det hedder at leve. Hvor dyr kan finde ud af det, for en eller anden underlig grund kan dyrene godt finde ud af det. Men I er for dumme i hjernen til at kunne finde ud af det. Hvad sker der, mand? Skal jeg prøve at spørge katten? Vil du snakke med katten om, hvordan man gør noget? Altså for helvede, mand. Selv en fucking bille kan finde ud af det. Selv en myre kan finde ud af det, mand. Du er dummere end en fucking myrekælling. Selvfølgelig kan du da ikke rundt og tælle sig med din fucking ko, mand. Det hedder at overleve, spasser. Det er sådan, det fungerer. Du skal ikke være sikker, nej. Du skal ikke have lov til at kunne være i fred, nej. Selvfølgelig skal du da ikke det. Hvad mener du, mand? Hvad er det der for en syg tankegang nu har, mand? Det er også derfor, at lortet vælter, mand. Og så kommer I til at få en fucking hurtigt siger til jer, mand. Fordi så kommer I til at skal overleve selv. Der er ikke noget politi. Der er ikke nogen stat. Og sådan nogen som mig, jeg giver kraften, ikke? Det kan jeg godt sige det. Så ved du hvad? Så kommer du til at vågne, du. Så kommer du til at lære hurtigt, det kan jeg godt sige det. Det bliver godt for jer, mand. Det er også det der problem med, at vi redder dem hele tiden. Lad være med det. Lad dem krasse af, lad dem dø, lad dem blive voldtaget. Fuck det. Det er godt for dem, mand. Det lyder hårdt, men hvordan skal de lære det, hvis vi redder dem hele tiden, mand? Man tror, du vil andre fucking lærte det, mand. Når jeg er på stukket ned, mand, og fucking troet med pistoler, mand, og jeg fucking er på trampet i hovedet og sådan noget. Du tænker ikke, jeg lærte lidt af det, eller hvad? Jeg var ligesom lidt nødt til at lære lidt af det, jo, altså. For fanden da, mand. Men altså, jeg har været død for 20 år siden, mand. Hvis det ikke var, fordi jeg bare i mindste prøvede bare lidt. For fanden, altså, det var sygt, det der, mand. Fanden, mand. Jeg smadrede en anden torsdag, fredag, lørdag, søndag, mand. Ja, for helvede, også hele ugen, altså, for den sags skyld. Men vi smadrede en anden hele tiden, for fanden, sådan er det da bare, mand. Man er nødt til at forstå det der med, at I vil gerne være på samme boldbane, ikke også? Så er jeg også ligesom nødt til at lære spillet. Og spillet, man skal tænke lidt selv, jo. Vi kan ikke blive ved med at baby, vi kan ikke blive ved med at redde jer. For fanden, altså, det der pisbelastende, det der. Altså, I vil ud og klare jer selv, mand, så fucking gør det dog. Så stop dog med at ringe efter politiet, stop med at ringe efter staten hele tiden, stop med at ringe efter hjælp hele tiden. Tag dog jer selv, mand. Kæft, Killing har aldrig været så svag, mand, som det er. Jeg har aldrig set så svage kvinder, som jeg har set læse usikre kvinder. Det er helt vildt. Da jeg voksede op, der ringede Killing af 5, ikke til politiet. Det kan jeg godt sige dig, mand. Jeg tog damerne, så skulle du selv have pisset, du.
Det er sindssygt, mand. Jeg har sgu aldrig set mor prøve at ringe til noget som helst. Det vil jeg godt sige det. Det var lige meget, om der stod en eller anden spase med jakke ude foran der. Sådan er det bare. Shit happens, mand. Så må man tage sig af lortet jo. Altså, fanden da. Hvad er det også for en fucked up stat, vi har her, mand? Altså, de kriminelle er beskyttet, mand. Det er så irriterende, mand. Så provokerende, mand. De går også og spiller smart og sådan noget, de der tabere der, ikke også? Og det er så nemt at slå dem ihjel, altså. Det kræver bare ingenting. Bare gå og chop ind i halsen og gå videre. Lige meget. Fuck det. Jeg vidste ikke, at det er så nemt, mand. Det kan ingenting af mand. Men de beskytter politiet, der er så irriterende. De kommer og spiller smart, og man smasker dem fuldstændig, ikke også? Og man slår dem ihjel og kommer ned i jorden. Hvem tror du, det går ud over, mand? Det er også det der problem, også derfor jeg glæder mig fucking til. Det er også derfor jeg glæder mig mega meget til staten, den forsvinder, mand. Det bliver fucking fantastisk. Så er der ikke noget, der beskytter de fuckhoveder mere. Så må man jo godt gå til den. Tænk, man, de går sådan der, de tror, de er noget, fordi man finder sig noget, fordi man er tvunget til det, fordi de er beskyttet jo. Men lige så snart det der fucking det snart det der forsvinder, man. Jeg siger til jer, mand. Ja, det var måske lige noget, jeg ikke lige skulle have talt om det der. Det må lige til mig, altså, den der, ikke også? Så. Men. Nej, vi skal ikke være søde venner. Nej, vi skal ikke behandle bedre. Nej, vi skal ikke gøre noget som helst bedre. Nej, vi skal ikke gøre noget som helst nemmere. Nej, vi skal ikke hjælpe til en skid. Vi skal gøre alting mere hårdt, mand. For fanden da. Altså, for fanden, altså, synes I det her feminering, det hjælper, eller hvad? Synes I det kører for jer, eller hvad? Kører verden, eller hvad? Hvad? Er det luksus det hele, eller hvad? Er det guf det hele, eller hvad? I fucking retards, mand. Det er sindssygt, mand. Det er sygt, at man lever i det her, mand. Den bump, den kan altså bare ikke falde hurtigt nok. Men okay, altså med det kan jeg godt lige der jo. Nogen lige var nede og erklære krig over Rusland og Kina. Ja, hvad er den kommer lige om lidt jo. Det var fantastisk, mand. Jeg var ikke til at savne noget, mand. Smid den, mand. For jeg har opgivet den her verden her, mand. Hver gang jeg får en lille smule, du ved, jeg tænker, okay, mand, det kan være, det går lidt alligevel, du ved. Så ser man bare en eller anden så åbne munden, eller en eller anden simp, der bare sidder og simper, mand. Nu er det pinligt, mand. Det synes jeg, for en dag, så var jeg i byen, du ved. Så står jeg og taler sådan 3 køer der, ikke også, man. Jeg står 10 meter væk, man. Jeg taler pænt, man, ikke også. Spørger, snakker til dem, hvad de har gang i, og sådan noget der. Om de har noget kørende for sig, så var det pinligt. Min far har et firma. Så spiller de smart med din far. Okay, du er da godt nok tough girl. Så du har ikke gang i noget, siger jeg så. Så jeg arbejder med, også med det. Ja, det betyder sikkert, at hun kommer ned og arbejder en gang i weekenden, eller sådan en lille rigmandssoda, ikke? Så siger jeg, det er også fint nok. Så kommer jeg ind på noget politik, du ved, så begynder hun at græde med det samme der. Nej, det kan ikke, ikke tale om, og sådan noget. Så siger jeg, så slap dog af, mand. Så ikke bare være med det. Og kraftedeme med, jeg ved ikke, hvor han kom fra, den simp der, mand. Han må have stået gemt et eller andet sted og ventet på, at der var en pige, der sagde, det kan jeg ikke lide, så han bare var klar. Kommer han simp ned der, og så sætter han sig. Jeg tror altså lade være, Men så sidder jeg og kigger ned i gulvet, den lille sov. Så siger jeg til, lad mig sidde Simpson der, mand. Lad mig stå simp, lad mig stå Simpson der. Så siger jeg, har du mig i samtalen? Hvad fuck er problemet med din svans? Altså, den må han bare komme, kom, sådan noget der. Altså, du har lige reddet den, eller hvad, Superman? Jeg synes jo, at vi har brug for noget mere vold i den her verden her, jo, et eller andet sted, jo. Så vi kan begynde at, du ved, man får lidt op, jo. Hvor er mændene, mand, vi knægte, mand, gå ud og tæve en eller anden, gå ud for nogle tæsk, bare gå ud og slås. Lækkert. Det er godt for jer, mand. Gå og blive en mand for fanden der, i stedet for at sidde derhjemme, mand, og tud foran computeren hele tiden, og jeg ved ikke, hvad fanden I sidder der, TikTok, eller hvad fanden er for en syg verden, det der. Det burde jo være kriminelt. Det er sygt, det der jo. Hvorfor lukker man ikke sådan noget ned? Så det er også det, jeg ikke forstår, mand. Hvad sker der, mand? Hvem er det, der leder det her land? For fanden da. Luk TikTok ned, mand. Hvad laver jeg? Hvad fanden de der fucking apps der, mand? Fucking. Bare slet det, mand. Fuck, hvad folk synes, mand. De kan da sutte sig selv, mand. Altså, bro, når det er noget, der fucking vælter hele samfundet, ikke også, mand? Så er der fucking lige meget, hvad folk føler. De kan da sutte sig selv. Altså, prøv en gang. Hvis I kan bestemme, hvad de skal æde, og hvad de skal drikke, og hvad de skal ryge, og I bare kan stjæle deres penge, og I bare kan smide os i krig og gøre, hvad I vil med os jo. Jamen, så kan man for helvede også gøre noget, der er godt. Kan man ikke bare gøre noget godt for det samfund, bare gang? Nej, den var Vester. Ej, for helvede, jeg tager den med lige der. Hvad laver den her? Igen. Opad, hendes base. Tænder. Jeg orker bare ikke, at stukke sådan en. For helvede, din idiot. Kan sgu låne det der? Jeg hader det, de gør så nasty der. Vi tørrer det, mand. Kom nu med. Så lukker jeg altså lige noget til. Der er altså et eller andet vipsebo derude et eller andet sted. Ja, 100. Ja, men nu, den her video kan man ikke sætte op, mand, for fanden altså. Men det er ærligt talt min fucking ærlige mening, det der. Det er det altså bare. Og det er fandme sådan, jeg har det.
Der må jeg sgu godt nok lige være lidt ærlig, det er du. Jeg bliver jo syg i hovedet jo ikke, og jeg taler ikke særlig pænt åbenbart, og jeg taler sgu sådan ned til min mor, mand, for helvede, mand. Så jeg vil også tage sådan ned til min kælling. Sygt, hvad han lever af. Prøv at din søn skal ikke være foran fucking flad. Eller ikke her, du er bare over nakken, du ved ikke, prøv en gang. For helvede, altså min lærer slog sgu da tit på mig, mand. Jeg var en møgung, mand, sådan er det da bare. Jeg skulle da også prøve at løfte mig op i halsen og sådan noget der, fordi jeg var irriterende og sådan noget. Sådan er det sgu da bare, mand. Piv så meget, mand. Man dør ikke af det, mand. Det er godt for jer, mand. Og den røv, den kan tage nogle test, den kan tage nogle pulsen røv, det kan jeg godt sige det. Det er gode tider, mand. Bare lad være med at varme sådan en pande op der og bruge den og sådan noget. Det er irriterende sådan noget der. Specielt de gamle jernpander der, de gør nu. Bøjlerne, dem kan I godt bruge, de her nye bøjler der. De kan I ikke mærke alligevel. Dem kan I godt bare gå til med dem der. Plastikbøjlerne, dem kan I bare smadre med derud af det der. De gør sgu ikke engang ondt, altså. De skulle næsten for bløde. Det kan godt være, at jeg skal over til de her træbøjler der. Jeg mærker det sgu nok ikke rigtigt. Og du er ligesom varmepladerne der. Du kan jo prøve at forklare dine børn, jamen det er varmt det der. Det gør nas jo. Det fatter de jo ikke noget af jo. Så må han jo bare varme fingrene lidt. Jeg har gjort det der en gang, så gør jeg fandme ikke det der igen. Jeg sagde klør 5 på, begge to. Altid. Jeg smeltede bare huden af lortet. Sådan der. Stoppede jo så lige med at gøre det. Problemet er, at vi siger ting. Det skal vi ikke. Vi skal mærke ting. Så husker man det. For eksempel, hvis du gør et eller andet, når du får klap i nakken der. Så, det går ondt, når jeg gør det der. Hvis du gør det hver gang, for eksempel, ikke? Der mangler det der med at mærke det. Det der med at sige det, man. Det er jo ikke noget. De fatter ikke noget af de unge mennesker i dag alligevel. Unge mennesker er jo idioter. Børn er dumme i hovedet. Børn er noget af det dummeste, der findes i verden. Børn kan ingenting finde ud af. Intet. Og de har aldrig nogensinde haft en far, så det er jo klart, jo. De kan jo fandme ikke engang finde ud af at gå, så eller så. Okay. Den er virkelig meget, når det er vildt nok, den der.